Sawatika. Jeg er Sony. Jeg er sendt fra Kong i Thailand. Jeg giver massage til dronning Margrethe. Du kommer med mig, Tony. Kom så. Men så har vi balladen. Nå, din lille bonderøv. Så kan du godt levere din høstkammerat. Og det der med betaling, det kan du se langt efter, dog. Det kan jeg godt sige dig. Så, du lige slappe lidt af, ellers du får med mig og alle mine al-Qaida-fætter at gøre. Hvorfor det? Ja, så er den nu klaret, og så er man blevet kongelig hofleverandør.